Torbjørn, eftersom du har været ude at sejle, og det har været vist på tv, så er der kommet en del reaktioner inde på Twitter omkring din sejlads i dag. Og særligt fra en vis Sarah Gunni. Hvem er det? Jamen, Sarah, det er min kæreste. Hun har givet os en del sådan insider-viden, kan man sige. Hun skriver blandt andet, at de har spurgt på arbejde, om det ikke også er hårdt for benene at hænge derude. Og for maven, siger hun så. Og det kan se, siger hun. Hvad mener hun med det, tror du? Det ved jeg ikke. Altså, jeg tror da, hun mener, at hun synes, jeg har en stærk mave og nogle stærke ben. Det konkluderer jeg derud fra hvad hun skriver. Så det er jeg da glad for, hun synes. Vi kan også se på Twitter, at du er opmærksom på, hvad hun skriver, og skriver også en lille besked til hende. På en skala fra 1 til 60, hvor sød er hun så? Fra 1 til 60, så er hun 60 sød. Kan vi også kravle helt op på 65 måske? Det kan jeg jo sagtens. Hun er rigtig sød, og hun bakker mig altid op, så hun betyder rigtig meget for mig, både privat, men også som opbakning i min sport.